Lige bedre, hvordan gik det dig? Ja. Du kører. Ja. 3,5 point. Kip, vil du vise dit parti? Vil du blive siddende, eller vil du hernede og sidde? Jeg kommer. Ja, gør lige det. Vi har set noget af det, så vil vi gerne se afslutningen på det. Ja, skide godt. Den var ikke alt for sikker. Den er ikke alt for sikker, nej, men det var endnu en 2200 mand. Ja. Og nu har du endnu en norsk junior. Endnu en norsk junior. Jamen det gør det jo kun mere imponerende. Det er fantastisk. Vi så jo godt din åbning der. Ja, det var selvfølgelig en forberedelse. Det var en forberedelse. Men han var så fræk, at han spillede Jessens forsvar mod dig. Ja. Og det skal man ikke gøre. Nej, der er mange, der har haft held med det. Men... Er der mange, der har haft held med det? Ja, men det er en dårlig variant, han spiller. Det er den, Larsen vil tage. Larsen Tal. Ja. Det er det der springer C6 noget. Ja, det er ikke så godt. Det giver et farligt angreb. Ja. Lad os lige se det. Vi tager det lige her på. Ja. Og så kan du lige knytte nogle kommentarer, og så sætter vi det her op, hvis det bliver nødvendigt. Okay. Og det skal selvfølgelig med til historien, som jeg også fortalte, at du spiller jo selv sådan. Ja. Sådan et vist stykke af vejen. Ja. Men springer C6 her. Ja. Her skal man nok spille løber G4, ikke? Løber G4 går for, eller C6. Løber G4 eller C6, det er 2-3, ikke? Og så E6. Spiller op. Ja. Ja, det skal man. Ellers skal man ikke spille sig. Så løber E3. Ja. Det har den fidus, han ikke kan frigøre som E3. Fordi? Der er talspillet H4, for eksempel. Ja. Og mange spiller løber D3 for at gå løs på angreb med angrebet sammen. Hvorfor kan han ikke spille E5 nu? Fordi så spiller man D5, og så ja. Man har brændende et godt fint. Det er Citar spiller H4 mod Larsen, ikke? Ja, det gjorde han. Men det forbedrer du så lige? Nej, det ved jeg ikke. Der er sket meget. Der er sket meget. Det er der rigtigt nok. Men det er interessant. G6. Og nu giver H4 jo. Ja. Nu kommer den større på. Ja. E5. Vi tænkte her, hvis du slår en passant, så løber tager E6, H6, så kan han, han kan nå at rokere og spille dronning E7, eller hvad? Ja, præcis. Så den der ikke bliver mat på G7, ja. Og så har du ikke mere indgreb, eller hvad? Nej, det var det, vi lurede på. Så derfor løber E3. Ja. A4, det synes vi var et godt træk. Ja. Kan han gøre bedre end det, han gør nu? Han kommer til at se dumme ud lynhurtigt. Det kan være, jeg skulle spille det. Nej, jeg tænkte på, at efter dronning B3 kunne det være, at du kunne spille A6, men det kan også være, at du kan gøre det her. Okay. Nej, det var efter dronning B3. Ja, her. Ja. Ja, det tænkte vi også på. Han er nødt til B6, eller hvad? Springer B6. Og springer B6. Men okay, det ser jo dumt ud med springer og tårn der, ikke? Ja, helt sikkert. Så vi det her... lidt besynd. Den der mærkelige... Ja, det er nok dårligt. Det skal du ikke gøre. Din løber bliver ikke så god, eller hvad? Jeg skal i hvert fald ikke spille G4 bag. Nej. Men det er vel meget godt, at hans konge står midt i. Ja, der er lige ved at vende en meget, meget smuk. Og det er grunden til, at jeg spiller G4. Ja. Det er, at man spiller dronning A4 start. Ja, du spiller G4 først, ikke? Ja. Løber H7. Hvis jeg nu spiller dronning A4 start. Dronning A4 start, ja. Så kan jeg ikke spille kong D8, for så slår man på G5 og sætter man på E8. Ja. Altså så... dronning A4 start, kong D8, ja. Løber tager G5, dronning tager G5, dronning E8, mat. Ja. Så derfor må man spille C6. Ja. Den slår man i lang og spiller springer D5 og tror dronning. Ja. Hvis nu den går til D7, så, ja. så tror jeg nok, at matten dronning slår C6. Vi stiller lige op. I den stilling skal vi lige have. Fordi det vil da være
Men der var jo sådan en grund til, at du ikke gjorde det. Ja, det var, at han kan gå andre steder hen i dronningen. Ja. Lad os lige se det. Kan du tage det? Tak højere. Jeg skal prøve. De er jo vant til, at jeg sidder her og råber og skriger. Så, de står sådan her, ikke? Ja, sådan der. Ja. Du siger det her. Hvis han går herned, så er det slag her. Og mat på E8. Det er da smukt. Men C6. C6, den slår man så. Og så springer du over til. Ja. Og hvis han nu går herud, er så venlig. Ja. For eksempel. Så, ej, så kunne tror du jeg nok, at jeg kan slå på C6 og sætte mappen i springe C7 til C6. Der er en dronning med. Den skulle ikke have været dertil. Den skulle ikke have været dertil? Okay. Nej, det er godt nok. Men det var den variant, jeg sad og kiggede på. Ja. Og det men, men det her, det giver ikke mappen? Nej. Nej. Men hvis han... Men okay, det viser jo bare, ja, hvilke der, muligheder der kunne... Det var det tema, jeg spillede på. Ja, lad os se, hvad der kommer. Men du spillede et andet træk her. Du spillede lang rokade først. Ja, det gjorde, og det fortrøjer straks, fordi nu, hvis jeg slår der, så slår den tilbage en start. Nå, ja. Okay, jeg troede, at jeg havde i hvert fald meldt op herinde, at dit næste træk, det bliver noget med C5. Ja, det kunne det også have været. Det er jo sjovt, at begge jeres lydspillede løber er helt udenfor. Ja. Ikke? Men okay, din er jo lidt med, når du nu har det der smuk med dronning E8 selvfølgelig. Ja, når jeg kommer den vej. Ja. Lad os se. Han spiller C5. Ja. Og tårn H1. Tårn H1. Det skal over og pege på de der... Det tror jeg løber G6. Det tror jeg løber G6, ja. Ja, det er den anden, du skal have fat i. Det er den på H8, du skal have fat i. En af dem i hvert fald. Ja, men han må jo gerne beholde den der hvide felt i løber, den kan jo ingenting. Nej, den kan forhindre, den kan dække nogle felter fra tårnet. Ja, men jeg tænker på, at du tager jo aldrig den her. Den bliver bare stående, så hans løber kan ingenting. Nej. A6. Og det måske ikke den A4 skak på C5. Det er fordi han går til C7. Ligesom i partiet. Så springer B5. Ja, det tror jeg ikke indledende på. Nå, inden A6. Ja, ja. Ja. Så i stedet for at prøve, ikke? Lad os lige se. Her. Det der. Ja. Kunne han ikke gå her til nu? Altså, du kan jo ikke slå den, fordi man... Nå, nej, kom. Man slår med skak. Som, det var fordi, det sagde du ikke så højt. Nej. Okay, lad os bare se, hvad der sker, Ip. Ja. Tårn H1, det kan jo umuligt fejle noget. Og A6 og dronning A4 skak. Der skal han til sin tur. Ja. Det gør han også. Og så dronning E8. Ja, det er jo, jeg har siddet længere og regnet på andre ting, men til sidst fandt jeg ud af, at det her... Ja, det ser da også skrækkeligt ud med de to løbere derhen. Det var det bedste, jeg kunne finde. Ja. Det er også godt nok. Løber F6, det bliver han nødt til, ikke? Jeg ved ikke. Det er svært at sige, hvad han er nødt til, for det er tabt. Det er tabt for ham? Ja, det er det. Ja. Okay. Løber F6. Og løber F7. Løber F7, ja. Ja, den løber der, den er slem på den på H7 nu. Han bytter og løber G8. Ja. Og så springer sig E4. Nu er der ikke så meget. Det tror på F6. Løber E5 og løber tak E5. Ja. Nu er der to bønder mere og kæmpe stille. Det gør ikke så, det tager ikke så mange træk. B6, F4. Løber D4, springer F6. Nu angriber du også den der. Der er også et matbillede her. Den her. Den har også lidt tænkt på. Skide godt. Han går herhen. Ja. Så slår du den der. Han slår igen. Nu er det bare en. Skak. Så okay. Og færdig. Det er helt vildt, som du kan spille i. Hold kæft, det er flot det der.